Die leuk is. Die in die store hè daar. Kan dat maken? Ik heb hem zien dat één keer doen. Ja, is goed om in. Heb je dit mee? Nee. Ja, steek ik een vinger neer, hè? Jo, jo. Ik te lang doorlingen nog. Dat is echt een hintje, man. Dit hebben we niet veilig. Nee. Det var mindst 5 kilo, den er det godt. Man kom væk. Det er helt vildt. Det var jeg mindst 5. Det er min brændte, det lugter brændt nu, det er. Tror ikke bare, du skal i bukserne. Det er ren skær begejstring. Den trækker dem ned i vandet, kan jeg se. Åh, det går under! Hvad skal jeg da gøre? Prøv at se, hvor stor en er. Kæmpe fisk. Det er fedt at starte året med sådan en stor fisk, er det ikke det? Jo. Hvordan er det at starte året med 0-tur? Det ved jeg da ikke. Turen er jo ikke slut endnu. Jeg har brugt endnu kort og stang på den. Den er bare et andet. Den var godt. Et større hul havde været fedt. Gælder den ikke, hvis du ryger af, eller hvad? Nu tager du den bare rundt om gælderne. Igen. Og så op og få den gokket. Det ligner faktisk... Nej, der er ikke kort over den. Det vil sige, at det er lidt kort, men jeg tænker, at jeg kommer ned efter den. Lad os få råbet, Jesper. Sommer!